Lisa. Nu er det blevet tid til, at vi skal anmelde den her flotte dame. Det er Lucy Love med hendes nye album, Desperate Days of Dynamite. Der er vist ingen tvivl om, at hun kan løfte op i en fest. Hvis en fest først er gået død, så er noget Lucy Love på. Det kunne jeg i hvert fald godt forestille mig at være. Jeg er temmelig stor fan af Lucy Love, og synes hun er fantastisk. I den her uge blev jeg overrasket over, hvor lidt jeg kan lide det her album. Jeg synes virkelig, det er uoriginalt. Det er musik lavet på en Mac. Lucy Love, hun gør det mega godt. Hun synger godt. Hun har så mange aspekter i sin stemme, så det er helt sindssygt. Ej, og det drøber bare af det her album, at hun prøver. Hun prøver at være så mange forskellige ting, i stedet for bare at lave sit eget. Det fungerer virkelig, virkelig godt. Fordi du kan også blive for træt af, hvis det kun er det ene type der. Intensiteten på pladen, det er svinger lidt op og ned, hist og pist, og, men det er sgu, det gør sgu ikke noget, for det er de passende steder, de steder, hvor det skal være, de steder, hvor det ligesom gør, at pladen er til at holde ud og høre på i længden. Ligegyldigt hvilket humør du er i, så kan du finde en sang, der ligesom passer til det på albumet, altså, der er det her sådan mere aggressiv klub, end så hvis du er i super dårlig humør og bare føler, wow, altså, du skal have noget musik, der passer det, eller hvis du super melankolsk og sådan noget, så er der også sange til det. Hun har rigtig gode tekster, og der er rigtig meget, der kan tolkes på, sådan set. Jeg synes, det er rigtig fedt at se en plade, eller høre en plade, som sådan set er både lyrik og beat, og ikke bare, at man har tit, eller så har man et, hvor der er gode tekster på, men så beatet lidt sparet ned på, eller man har et godt beat på, og så er teksten der egentlig ikke rigtig. Jeg bliver glad, at jeg har lyst til at danse rundt. Jeg har faktisk danset lidt rundt, da jeg hørte det. Skuffende, og det er ikke noget, jeg vil høre igen. Jeg vil gerne give albumet 6 ud af 6 vitamin, fordi jeg synes jeg virkelig, at det fortjener. Så Lucy Love får 0 vitamin af mig. 6 ud af 6. Jeg vil gerne give hende mere, hvis jeg kunne, for det her album. 4. Så derfor har jeg valgt at give den 5 vitamin, fordi jeg synes, Lucy Love er suveræn. Pop er et svensk pige-duo, som vi nok mest kender fra hitet I Love It. Generelt til sangene er helt heroppe, de fleste af dem, største af dem. Det er virkelig om at få dig i godt humør. Du skal ud på dansegulvet. Du skal bare ud og finde den første og den bedste fyr eller pige at danse med. Og så bare have det sindssygt sjovt, altså. Der er lidt en blanding af tidlig, meget tidlig Lady Gaga og Keisha over det. Blandet med sådan en stemme. Vi er hele tiden virkelig oppe i det her niveau, og vi kommer ikke rigtig ned, eller vi godt kan blive lidt trætte af at høre på. De forstår og gør det godt på en måde, som jeg vil sige kun os skandinavier forstår at lave musik på. Og det her album, det er rigtig godt. Det er et festalbum for ende til anden. Så snart de får nogle flere singler ud i radioen, så kommer jeg til at sidde og scrolle med på det, fordi det er fandme catchy. Fordi de laver hits, de her to piger. De forstår at lave hits, alle sangene. Kunne mig op og danse. De vil gerne ligesom bare finde ind til os på det punkt. Ikke nødvendigvis til vores ligesom dybeste følelser og til vores største problemer. Nej, de vil have os til at glemme det der og bare have det sjovt. Så jeg vil gerne give Icona Pops nye CD 4 ud af 6 vitamin. De får en vitamin fra mig for deres
evne til at skabe musik, som vi alle sammen kommer til at rende rundt og synge med på. Jeg er stor sucker for popmusik og elektronisk popmusik og alle former for popmusik. Så det her album, det får 6 ud af 1. Det synes jeg skulle lige fortjene, at de gør det godt.